Birgitte. Ja, goddag. Mit navn det er advokat Eivind Bang fra advokatfirmaet Bang og Bang og Bang og Partner. Ja, goddag. Jeg ringer, fordi jeg repræsenterer deres eksmand, som har konsulteret os om, hvordan han står rent juridisk med henblik på at få del i en sum, de har fået udbetalt i forbindelse med deres knæoperation. Jeg har sammen med min kollega Elmer Bang gravet i gamle sager og fundet ud af, at der rent faktisk findes en lignende sag fra Rønne på Bornholm, hvor det er en kvinde, der får udbetalt halvdelen af sin eksmands erstatning. Det er tilbage i 1997. Nå. Det, som det handler om, det er, at de har jo godt nok haft smerterne, men det var deres daværende mand, som har haft alt besværet med at varte dem op, så at sige. Nå. Han fortæller, at han har båret dem på hænder og fødder. Gud har han ej. Sådan var sagen på Bornholm, og retten siger, at man ikke må kønsdiskriminere, så det er lidt lige meget, om det er en mand, der opvarter en kvinde eller omvendt. Så den her sag fra Bornholm, den danner rent faktisk præcedens. Der er ikke skyggen af tvivl om, at han har god ret til halvdelen af den erstatning, de har fået udbetalt. Nå. Og at det er helt sikkert, at vi vil vinde en retssag så lidt som ingenting. Så vidt skal det forhåbentlig ikke komme. Jeg mener jo, at der er ikke nogen grund til at gå i retten, fordi det vil jo blot påføre dem yderligere udgifter. Nå. De er naturligvis velkommen til at kontakte en advokat, men igen, det er noget, der påfører dem yderligere udgifter, og det er der jo stort set ingen grund til. Og hvor vil du hen med det her? Altså, de har ifølge vores oplysninger fået udbetalt 43.000 kroner, hvor min klient har ret til 50%, altså 21.500. Ja, men det kan I godt stikke en lang pil efter. Han har ikke ret til en skid herfra. Det er da ufatteligt, at jeg ikke snakker for lov at være i fred for den idiot. Altså, jeg kan godt sige, at vi har ikke noget at diskutere omkring det her. Nej, det har vi ikke. Fordi jeg tager kontakt til min advokat. Det kan jeg godt sige, for det er pisse her. Det gider jeg simpelthen ikke finde mig i. Hvis ikke de allerede nu vælger at forlige den uden for retten og udbetale de 21.500 kroner. Du må da være fuldstændig rundt på gulvet. Så, hov. Nej, altså ved du hvad? Du skal ikke diskutere det her med mig, fordi vi skal være forberedt på, at min klient vil påberåbe sig, at det er deres knæoperation, der er skyld i det forliste ægteskab, og han vil kræve en erstatning i størrelsesorden 500.000-600.000 kroner for tort. Også her har vi en ret god sag. Jeg er ligeglad med, hvad han gør, og du skal ikke diskutere det med mig. I al venskabelighed, søde, så synes jeg, at... Det er Gitte. Hej Gitte, det er Palle. Nej, jeg gider ikke at snakke med dig. Du må tage kontakt til min advokat. Jamen, du har ikke hørt, hvad jeg siger? Hvad vil du? Jeg hedder Palle Bo. Undskyld. Det må du meget undskylde, så er det måske, at jeg får fat i. Er det Gitte? Ja, det er. Hej. Hej. Har du det godt? Ja, jeg har det udmærket. Du er lidt temperamentsfuld, er du ikke? Jo, jeg er meget gal. Det må du undskylde, det skulle ikke gå ud over dig. Det er fordi, jeg lige har snakket med en eller anden sindssyg advokat, min eksmand har pusset på mig. Nej, men ved du, hvem det var, du snakkede med? Det var rent faktisk også mig. Var det også dig? Ja. Okay. Det er Diana, der har bedt mig om at ringe til dig. Det er løgn. Og det her, det er en telefonjoke. Hold kæft! nej! Fuck, mand! Er du sindssyg trold af en æske? Ej, det er så vildt, det her. Jamen altså, det kan virkelig pisse mig af, sådan noget. Det kan jeg da høre.